alle sammen. Nu er der simpelthen gået for lang tid. Jeg har savnet jer sådan, så vi må i gang med at træne, selvom det er rigtig svært, når I ikke er derude og kan grine af mine vittigheder, når jeg ikke lige får responsen med det samme. Men vi prøver at lave lidt, ser vi, hvordan det går. Jeg har fået nogle opfordringer til at prøve at træne lidt, så det vil jeg gøre. Vi starter i rygliggende, som vi plejer, med strakte ben. Har måske lige en hovedpude. Og så starter I stille og roligt med lige at lukke øjnene og falde til ro på underlaget. Trækker vejret ind gennem næsen. Fylder hele brystkassen og pust ud med lidt pressede læber. Så bare lige et par gange. Lige tag det der store viskelæder væk, så I lige tømmer hjernen for tanker og retter opmærksomheden ind mod kroppen. Lige en vejrtrækning igen. Husk også at få vejrtrækken ud i siden og bag til i brystkassen. Så presser I knæene ned i underlaget og løfter tæerne op mod jer selv. Lige spænder benenes muskler og slapper af igen. Det gør I en gang til. Presser knæene ned mod underlaget, løfter tæerne op. Og skal slippe igen. Så går vi videre op til bækkenet. Spænd lige ballemusklerne, løft bækkenet lidt op. Og slap af. Og bare prøv en gang til. Spænd ballerne, løft op. Og giv slip. Bøj knæene og sæt fødderne i underlaget. Så I sådan har hoftebreddes afstand mellem knæ og fødder. Vi skal lige have lidt fat i mavemusklerne, når vi skal bevæge lænden. Så træk navlen ned mod rygsøjlen. Stil og roligt brug mavemusklerne, så I presser lænden ned mod underlaget. Når I ikke kan komme længere med mavemusklerne, så brug I ballemusklerne og løfter bare lige bagdelen lidt op, så I får lænden helt ned. Og så slapper I af igen. Starter med at varme rygsøjlen lidt op. Træk navlen ned. Brug mavemusklerne. Ribbenene går ned mod bækkenet. Og så løfter I lige ballen op og får lænden helt ned. Og slap af igen. Så går vi videre op langs med rygsøjlen helt op til skulderbladene. Prøv lige at trække skulderbladene lidt ind mod rygsøjlen. Og slap af. Det gør I en gang til. Træk skulderbladene ind. Og giv slip. Så er vi nået helt op til skuldrene. Træk lige skuldrene op til ørerne. Og lad dem gå væk igen. Og en gang til. Træk skuldrene helt op til ørerne. Og slap af. Godt. Armenes tur. Bøj lidt i albuerne. Knyt hænderne. Spænd armene alt det I kan. Og slap af. Og lige en gang til. Knyt hænderne. Spænd armene alt det I kan. Og giv slip. Stræk armene ud. Vend bagsiden ned. Tommelfingrene opad. Håndryggen i underlaget. Så presser I hænder, underarm, overarm, helt ned i underlaget. Og slap af. Det gør I lige en gang til. Spred fingrene godt. Hænder, underarm, overarm, bagsiden. Og giv slip. Og så bare læg armene i en behagelig stilling. Nu vil jeg nå helt op til omkring nakken. Hæng lidt ned. Husk, I har lige den der modne fersken under hagen eller flødebollen. Ikke tryk for hårdt. Skulder lidt væk fra ører her. Og så drejer I stille og roligt hovedet lidt fra side til side. Stille og roligt. Ikke længere ud, end I selv synes, det er behageligt. Det må godt strække lidt. Der er ikke noget, der må gøre ondt, når vi træner. Og nu skal I huske, jeg har jo holdt på mange forskellige niveauer. Og det her, det bliver sådan et gennemsnit. I må ikke gøre noget, der gør ondt. Hvis I er usikre på, om kroppen kan holde til det, så lad være. Jeg er der ikke til at rette jer, og jeg er der ikke til at stoppe jer. Næsen lige op mod loftet her. Vi har et næsen ligesom et laserlys op mod loftet. Vi starter inde i midten og tegner en spiral. Vi skal lige have nøstet nakken lidt op. Så I laver en spiral, en cirkel, der bliver større og større. Uden at løfte hovedet frem. Vi smører lige nakkevivlerne her. Godt ud til siden. Og når I ikke kan komme længere ud, uden at gør vold på nakken eller løft hovedet fra, så bevæger I tilbage igen. Stille og roligt. Tegner spiralen mindre. Forestil jer, at I laver sådan en fin mønster op på loftet. Så stopper I i midten. Nu skal vi den anden vej rundt. I starter bevægelse, tænker I, nå nej, det er modsat. Og så stille og roligt. Tegner vi bare den anden vej.
cirkel, der bliver større og større. Igen bare lige for at få spurgt især den øverste del af nakken. Og den anden vej tilbage igen. Vi lige rigtig har fået løsnet den øverste del af nakken. Godt. Stopper, når I kommer ind i midten. Nu har vi lige fået bevæget kroppen, lige fået løsnet og lige rettet opmærksomheden ind. Så lægger vi en almindelig udgangsstilling, basis udgangsstilling. Vi har lige det lille landesvej. Hoftebreddes afstand mellem knæ og fødder. Ribbenene ind, så mavemusklerne får fat. Hagen lidt ned, skulder væk for øre. Træk vejret gennem næsen, spænd for bækkenbund, mave, så pust ud, så strækker I samtidig arme og ben væk. Kom stille og roligt tilbage på indhold. Gentag modsat side, pust ud, stræk arme og ben væk. Bytter mellem siderne. Stille og roligt væk på udånding, tilbage på indhold. Husk, vi holder kroppen i ro. Vi bevæger arme og ben, men vi holder mavespændingen, så vi lige holder lændesvej. Vi holder ribbenene nede. Løfter ikke armen højere op over hovedet, end I har kontrollen for brystkassen. Væk på udånding, tilbage på indånding. Så lige få fat i de inderste muskler, dem der støtter rygsøjlen. Hagen bliver lidt nede, så I får fat i den forreste del af jeres hals her nede inde i dybden. Og bare stop, næste gang I kommer tilbage. Vi skal ned og arbejde igen, ned omkring bækkenet. Så sammen lige fødder og knæ. Vi laver lynlåsøvelsen. Spænd lidt for bækkenbund mave. På indånding lad knæene bevæge sig ud til siden. Og på udånding lyner I op igen. Fra symfysen op til knæene. Så væk på indånding. Og op på udånding. Holder maven inde. Holder ribbenene inde. Så stille og roligt. Væk på indånding. Holder knibet. Holder mavespændingen. Navn lidt ned mod rygsøjlen. Pust ud op igen. Bare fortsæt nogle gange. Væk på indånding og op på udånding. Vi bliver lige lidt ved nu. Jeg har lige taget lidt redskaber med. Nogle af jer vil måske have en bold derhjemme, og nogle af jer kan træne på lidt højere niveau. Og der kan man jo vælge at lægge fødderne op på en bold, væk på indånding, op på udånding. Og man kan også vælge at lægge armene op på kroppen. Stadig. Så skal I holde hele kroppen helt i ro. Hold knibet. Hold mavespændingen. Godt. Vi går lige lidt videre her, gør den lidt sværere. Lad det ene knæ falde ud til siden, væk på hænderne. Pust ud op på hænderne. Det ene knæ peger mod loftet, det andet bevæger ud til siden. Hvis I er usikre på, om I kan styre bevægelsen, så kan I altid lige bruge jeres hænder omkring bækkenet. Og lige mærke, at I holder bækkenet i ro. Væk på hænderne, det hårde arbejde, pust ud op på hænderne. Jo langsommere I gør det, jo sværere. Så pas på. I kommer til at jappe igennem øvelserne. Stille og roligt væk ind. Pust ud på hovedet. Præcis. Og bare stop i midten her. Tag fødderne ud her i hoftebreddes afstand. Vi skal op og arbejde omkring vores skulder. Vi løfter armen op mod loftet. Vi skal have fat omkring vores skulderblade. Hvis I ikke har noget i hænderne, så knytter I hænderne lidt. Og så puste ud. Løfter armen op mod loftet. Sætter ned igen på hænderne. Puste ud. Løfter op. Ned på hænderne. Puste ud. Skulderbladet bærer armen op. Så armen er egentlig tung og afslappet. Det er skulderbladet, der støder armen op. Det er ikke armen, der trækker skulderbladet op. Jeg kan bruge forskellige ting. Vi plejer jo at bruge vores gode vægtbolde, som giver et godt greb i hænderne. I fortsætter bare her. Kan også vælge, I kan jo altid slukke på videoen, og tage nogle forskellige redskaber i hænderne. Jeg har sådan en, jeg tror det er noget brun farin her, på 0,5 kilo, og så en liter juice på 1 kilo. Og så får vi den modstand, som nogle gange går det lidt nemmere at arbejde. Så op og mod loftet på udånden, tilbage på hænderne. Skulder væk for øre, hagen lidt ind. Ligger stadigvæk med lændesvej. Åh, det er godt. Jeg lægger lige de her ting væk, så de ikke kommer til at irritere mig. Armene langs ved siden af kroppen her. Lidt mere omkring skuldrene. Husk nu, I skal holde ribbenene inde, hagen ind. Løft armene op over hovedet på indånding.
Og så cirkler vi ned langs med siden, langs med gulvet på udånden. Lige nogle gange. Har I ligesom jeg ikke noget i hånden, så kan I lige knyt hænderne. Op på indånden. Og ned langs med siden på udånden. Lige et par gange mere. Og sidste gang. Er det for hårdt, giv altid læg hænderne på skuldrene. Og så lige lad albuerne tegne cirklen i stedet for. Så starter vi nedefra. Tommelfingeren opad. Lad armene glide ned langs med gulvet på indånden. Pust ud, luk ned. Indånden. Lad armene være lidt tunge. Bøj lidt i albuerne her. Bare fortsæt. Og igen, kan I mærke, det er ikke godt for jeres skulder. Så tegner vi med vores albuer i stedet for. Det kan være, I har været på mig på havearbejde og renset fliser, eller skrabt sand mellem furene, og så kan det være, at skuldrene er lige lidt for irriteret. Så bøjer I bare i albuerne. Sidste gang. Åh, det er fint. Vi skal til at smøre rygsøjlen lidt mere, så vi flytter hovedpuden væk. Arme ned langs ved siden af kroppen. Hoftebreddes afstand. Vi spænder lidt for, kniber sammen, trækker navlen om mod rygsøjlen, og så puster ud, presser landet ned. Så ruller jeg op, virvel for virvel, slipper tappen op langs ved rygsøjlen. Skubber knæene langt frem, så vi får fat på forsiden af låren. Trækker vejret ind, puster ud, presser brystbenet ned, ruller ned, virvel for virvel for virvel, stille og roligt, langsomt ned på udånden. Tilbage og læg i lændesvej. Igen. Træk vejret ind, spænd for bændbund mave. Pres lænden ned, pust ud, rull op, skub knæene frem, hele vejen op på skuldrene. Træk vejret ind, og så runder igen på udånden, stille og roligt, langsomt ned i midten, lægger hver enkelt virvel ned. Vi plejer at sige, at vi vasker rygsøjlen her, smører rygsøjlen rigtig godt. Knib sammen, lænden ned, pust ud, hele vejen op. Træk vejret ind og rund igen, virvel for virvel, hele vejen ned. Hvis det er forholdsvis nemt for jer, og I ikke har nogle store knæproblemer eller ankelproblemer, så løfter I hælene fra. Pust ud, ruller op igen. Trækker vejret ind og runder og ruller ned igen. I kan bare vælge at fortsætte med hælen i, hvis det er fint for jer. Kan også vælge at løfte armene op mod loftet og gøre det. Så tager vi lidt af støtten væk. Kommer lidt an på lige dagsformen. Nu er det også længe siden, vi har været i gang. Så måske er det godt nok bare at starte med armen ned langs ved siden. Hælen i underlaget. Det finder I selv ud af. Pust ud, når I skal ned. Vi varierer lige en sidste ting, sidste gang her nu. Pust ud, rull hele vejen op på skulderbladet. Når jeg er deroppe, løft armene op over hovedet på indånden. Og så runder jeg. Lad armene blive deroppe. Pust ud, rull hele vejen ned. Sæt bækken ned i, bagdelen ned. Og først, når I ligger i landesvej, tager jeg armen ned langs ved siden på indånden. Det gør vi lige igen. Pust ud, stille og roligt. Pres lænden ned. Skub knæene frem. Løft armene op over hovedet på indånden. Og så runder jeg, ruller ned igen på udånden. Op og læg i lændesvej, og armen ned langs med siden. Ja, det er godt. Vi skal op på siden og lidt. I vender jer lige rundt. Gerne vælg hovedpud, hvis I kan finde en fra jeres sofa eller noget. Starter med knæene helt op i en ret vinkel. Og både hofteled og knæled. Og husk, når vi ligger på siden, så løfter vi lige taljen op, så vores rygsøjle er lige, vores hofteben ligger oven på hinanden. Stræk armene frem, så for at have god støtte, måske lige på hovedpuden. Træk vejret ind, vi skal smøre op i brystkassen. Vi puster ud, vi bøjer i albuen, holder albuen bøjet, kigger op mod loftet. Frem igen på indånden. Husk lige, hold knæene samlet, pres dem sammen. Pust ud, tilbage på udånden. Og frem på indånden. Skulder væk for øre. Hold taljeløftet. Vi laver en bevægelse. Drejebevægelse i nederste del af brystkassen. Og vi får skulderbladet godt tilbage mod rygsøjlen. Tilbage på udånden. Og frem på indånden. Stille og roligt. Pust ud. Og frem på indånden. Godt. Nu har vi fået løsnet der.
Så skal vi have strækket frem på forsiden i brystmuskulaturen. Løft armen strakt op mod loftet på indånding. Pust ud, så drejer jeg hele overkroppen bagud. Find en stilling, hvor I kan mærke, at det strækker ind foran på brystkassen. Træk vejret ind og pust ud et par gange. Lad armen være tung. Bøj lidt i albuen. Kig lige op mod loftet. Bliv her en 20 sekunder, så I får brystmusklen får lov til at slappe godt af. Så træk I vejret ind og på udånding fører I armen tilbage igen. Næste gang I går tilbage, så vælger I en anden udgangsstilling. Op mod loftet på indånding. Pust ud. Find et sted, hvor det strammer godt. Tung arm, så I mærker, at det strækker godt ud her på forsiden. Her kan man også med fordel have noget i hånden. En vandflaske. En halv kilo ris, eller hvad I nu kan finde. Ude i køkkenskabet. Og kom frem igen. Lige et par gange mere. Løft op. Varier stillingen armen. Nu får vi lidt tromme. Det er begyndt at regne. For første gang i lang tid. Det trommer lidt mod ovenlystaget eller vinduet. Jeg ved ikke, om I kan høre. Åh, kom op igen. Fint. Udmærket. Tag lige den nederste hånd op under hovedet. Vi løfter armen op mod loftet. Knytter hånd eller bær noget i hånden. Giv lige slip i armen. Tag nogle bitte små cirkelbevægelser her med tung arm. Løsner lige omkring skulderen igen. Og den anden vej. Ja, det er fint godt. Udmærket. Og slap af i armen. Fint. Flyt fødderne tilbage. Vi skal have lidt mere fat i vores ballemuskler. Stadigvæk lige mærk efter, at I har taljen løftet her. Nederste hånd, det kan I ligge på siden af bækkenet, lige fange jeres hoftekam. Fødder, bagdel, baghoved ligger på linje. Så start med at løfte øverste knæ op mod loftet på udånding og ned på indånding. Bækkenet må ikke røre sig. Pust ud, løft op. Sænk ned på indånding. Pust ud. Og ned. Det er hårdt arbejde. Pust ud. Ned på indånding. Vi kan også vælge at løfte fødderne frem. Pust ud op mod loftet. Ned på indånding. Pust ud, det er godt. Og ned. Fortsæt bare lidt. Og de sidste to. Godt. Har I brug for en pause? Lægger I fødderne ned, taljen ned. I kan også vælge at holde taljeløftet, fødderne løftes, så gør vi en lidt hårdere. Løfter på indånding, strækker på udånding, samler fødderne indånding, sænker ned, løfter. Rygsøjlen er helt lige, pust ud, samle og ned. Indånding, pust ud, indånding fødderne sammen, udånding knæene, indånding, pust ud, indånding og ned. Bare lige fortsæt. Du vil gerne stille og roligt begynde at mærke jeres ballemuskler. Og det er vigtigt, det er ballerne, I mærker. Det er vigtigt, at I ikke drejer bagover i ryggen. Så brug hånden til at mærke efter. Taljen er løft. Lille forspænding i maven, så vi aflaster vores lænd. Og vi tager bare lige to mere. Løft op i indånding. Stræk ud indånding. Samle og sænke. Igen løft. Og pust ud. Samle. Sænke. Sidste gang løft. Pust ud, samle og sænke, og sæt stille og roligt fødderne ned igen. Godt. Udmærket. Vi skal om på den anden side og gøre det samme. Så I flytter jer lige rundt, så I får hovedpuden i den anden ende her. Starter med benene igen, helt op i en ret vinkel her, 90 grader, hofter og knæ, strækker armene frem, lige bukker hovedpuden godt, så I føler også, at nakken, vi vil så ligge lige. Taljen op, og så bøjer I albuen, pust ud, trækker albuen bagud, kigger op mod loftet og frem på indånding. Stille og roligt, pust ud tilbage, kigger op mod loftet og frem på indånding. Skulder væk for øre, får skulderbladet helt bag til rygsøjlen, og får lige en drejebevægelse i brystkassen her. Pas på, I holder knæene oven på hinanden, der plejer vi tit lige at have en lille bold til at ligge.
for at presse knæene godt sammen her. Pust ud tilbage. Kig op mod loftet. Frem på indånding. Bare lige sidste gang. Pust ud tilbage. Og frem. Så er det brystmuskulaturen. Løft armen op mod loftet på indånding. Pust ud. Drej overkrop bagud. Find en stilling, hvor I kan mærke, at det strækker godt ind i brystmuskulaturen. Og bare på nogle vejrtrækninger her, lad armen synke lidt længere ned, så I mærker, at I får et godt stræk. Op til 20 sekunder. Træk vejret ind og kom frem igen. Husk, knæene bliver oven på hinanden. Husk taljeløftet. Op på indånding. Pust ud armen bagud. Lille forspænding i maven. Find et nyt sted. Tunge arm. Træk vejret ind og kom frem på udånding. Tag den bare lige en gang mere. Løft op på indånding. Pust ud armen bagud. Det var nok en af de øvelser, vi vil tage lidt flere gange. Og på klinikken, når I skal rundt og rette jer. Så hvis I har brug for flere gange, så må jeg lige stoppe videoen lidt. Det vigtigste er, at I føler, I får strakt godt ud i jeres brystmuskulatur. Og I stadigvæk holder taljeløftet, så vi også lige fanger musklerne omkring rygsøjlen. Den der gode tværk under mavemusklen. Ja. Løft lige armen op mod loftet her. Tag den nederste hånd op under hovedpuden. Stadigvæk baghovedet tilbage. Så slapper I lidt af i armen. Lad armen være tung. Og lige de der bitte små løsnende cirkler. Først den ene vej. Og så den anden vej. Bare træk vejret stille over. Så lader jeg armen falde ned foran jer. Flytter fødderne tilbage. Så husk, fødder, bagdel, baghoved ligger på linje. Så har vi sådan vores rygsøjle, som den også er i stående stilling. Løft taljen op. Det er vigtigt. Så har vi den lige rygsøjle. Vi har hofte, benene oven på hinanden her. Starter med på udånding. Løft øverst knæ op mod loftet. Sænk det ned igen på indånding. Pust ud, løft op. Hælen lidt ned. Og sænk ned på indånding. Pust ud. Og det er jo den her, hvis I synes, I kan holde til mere, så løfter I fødderne fra. Løfter op på udånden. Sænker ned på indånden. Men husk, benet er helt i ro. Hold taljeløftet. Pust ud. Ned indånden. Pust ud. Ja, stille og roligt. Bare fortsæt her. Pust ud. Vi tager lige 6 mere. Pust ud. Og ned. Det var 4. Og ned. 3. Pust ud. Ned. Og den sidste. I kan vælge at fortsætte, eller I kan lægge jer ned og hvile. Måske tage øvelsen fortsat med fødderne i underlag. Hvis I kan holde til mere, løfte jer op på indånding. Strækker på udånding. Samler fødderne indånding. Sænker ned udånding. Løfter. Pust ud. Indånding fødder. Udånding knæ. Indånding. Pust ud. Samle og ned. Stil og roligt kroppen i ro. Indånding. Ned. Og løft. Og stræk. Det er vist nummer 5. Vi har 5 tilbage. Løft. Og stræk. I skulle gerne kunne begynde at mærke jeres baller her. Og ned. Løft. Og stræk. Indånding. Ned. 3 tilbage. Indånding. Ned. Pust. Indånding. Pust ud. Indånding. Og ned. Og vi tager lige de sidste 2. Indånding. Pust ud. Indånding. Og kom ned og hvile. Rigtig godt. Fint. Så ruller I hele vejen op på maven. Trækker hovedpuden frem foran jer. Så lige får panden på der til at støtte, hvis I har det bedst med det. Så skal vi starte lige med armen ned langs med siden. Hælen op mod loftet. Hoftebreddes afstand her. Vi skal lige igen fange muskulaturen omkring skulderbladet. Træk vejret ind, sæt bækkenbånd mave på udånding. Der bruger I muskulaturen omkring skulderbladet til at trække skulderbladet ind mod rygsøjlen og ned på udånding. Giv stille og roligt slip på indånding.
Træk vejret ind igen. Skulderbladene ned og ind. Pust ud. Og ned på hinanden. Så tunge arme som muligt. Bare lige væk lidt. Næste gang. Pust ud. Skulderbladene går ned og ind. Så løfter I hovedet med. Kom stille og roligt ned igen på indånding og slap af. Armene bliver i underlag. Træk vejret ind. Skulderbladene ned. Pust ud. Løft op hovedet med. Og ned på indånding. Og armene er afslappet. Vi flytter lige hænderne op, så I har dem i højde, sådan med jeres skulder lidt foran skuldrene. Igen start med at få skulderbladet ned og ind, så pust ud, løft hovedet op. Ned igen på indånding, og slap af omkring skulderbladet. Skulderbladet ned, skulder væk fra øret, skulderbladet ned med rygsøjlen. Pust ud, løft op. Lige et par gange i den her udgangsstilling. Nu har vi strakt forsiden ud, skulderbladet ned. Pust ud, løft, så vi kan meget bedre få fat på bagsiden. Lige to gange mere. Pust ud, ned med de skulderblade. Løft op og ned. Pust ud, ind med skulderbladene. Træk vejret ind. Pust ud, løft hovedet op. Vi flytter hovedpuden væk. Hænderne under panden. Hælen op mod loftet fortsat. Træk vejret ind. Pust ud, løft op på undervarmen og kig ned på hænderne. Tilbage igen på indånden. Lige igen. Pust ud, løft op. Og ned på indånding. To gange mere. Pust ud, løft op. Ned på hænderne. Og pust ud, løft op. Så drej hovedet over mod den ene side på indånding. Kig over mod den ene side. Pust ud. Drag hovedet godt op, så højt op vi kan komme. Indånding over til den anden side. Pust ud. Skulder væk fra øre. Lige en lille forspænding i jeres mave. Lige træk navlen lidt op. Løft op mod loftet på hovedet. Drej over mod den anden side på indånding. Pust ud. Og ned. Og pust ud. Og bliv her. Godt. Træk hælen ind under jer. Lige så I får tæren, eller træk tæren ind under jer, så I får hælen op mod loftet. Vi skal lige fyre lidt op under vores ballemuskler her. Vi starter med stille og roligt. Pust ud, stræk ud. Skiftevis højre og venstre knæ. Hold forspænding i maven. Der må ikke ske noget op i landet. Det er kun benet, der bevæger sig. Så får vi lige stille og roligt fyret lidt op under ballemusklerne. Vi gør den lidt sværere ved på udånding. Stræk det ene knæ. Træk vejret ind. Pust ud, så strækker I bare ud i ankelled. Sætter tæerne igen på indånding. Lægger knæet ned udånding. Pust ud, stræk det modsatte ben ud. Træk vejret ind. Pust ud, stræk ud i ankelled. Tæerne underlag på indånding. Knæet ned udånding. Pust ud, stræk ud i knæ, træk vejret ind, stræk ud i ankelled. Fortsat, skiftevis højre og venstre. Pas på bevægelsen, der ikke sker nogen bevægelse op omkring bækkenet. Lille fin forspænding i maven, så I får et større lændesvej, så vi får fat i vores ballemuskler og ikke andet. Godt, stræk lige ud i jeres ankelled og lige ryst kroppen lidt fra side til side, lige løsne op her i hofteled og lænd. Så gør vi lige lidt hårdere for dem, der kan. Dem, der ikke kan, de fortsætter, som vi har gjort indtil nu. Men ellers får spænding i maven. Pust ud, stræk ud i begge knæ. Træk vejret ind. Pust ud, så slipper I med begge ankelled. Sæt tæerne lige på indånding. Pust ud, stræk ud igen i ankelled. Vi tager et par gange her. Pust ud. Og ned. Og pust ud. Og ned. Lige et par gange mere. Få godt fat i lænden her også. Hold forspænding i maven. Pust ud. To gange mere. Pust ud. Og ned. Pust ud. Og ned. Indånding. Knæene i. Og slap af her. Ryst kroppen lidt. Godt. Vi skal have lidt mere for ryggen her. Vi prøver at slappe af i benene nu. Spænder godt for i maven. Vi puster ud. Løfter hoved og arme op her. Sænker ned på indånding. Skulder væk for øre. Knib sammen. Spænd for i maven. Pust ud. Løft stille og roligt op. Sænk ned i morgen. Pust ud. Rigtig god øvelse her. Bliver den for hård, kan I tage armen ned langs med siden af kroppen. I kan også vælge at gøre den lidt hårdere ved at løfte op på inderne. Pust ud. Albuerne ned langs med siden. Hænderne op og ned. Løft op. Pust ud. Så sætter vi skuldrene på her. Albuerne godt op. Pust ud. Tilbage. Og ned. To mere her. Løft op inderne. Pust ud. Pas på, at I ikke spænder for meget i benene, at I ikke løfter benene fra, eller spænder benene. Vi har lidt fat i vores ballemuskler for at kontrollere landet, og prøv at lade ellers benene være afslaget.
afslappet. Løft op, puste. I kan også lige give lidt mere vægt på ved at løfte op på indånding igen, så stræk jeg armene frem foran jer på udånding. Indånding under panden, sænk ned udånding. Løft op igen. Pust ud, stræk. Indånding ned, udånding. Indånding. Pust ud lige et par gange her. Kig lige ned i underlaget, skulder væk for øren, skulderbladen ind mod ribbenene og ned mod bækkenet. To gange mere. Hold forspænding i maven. Rigtig godt, fint. Udmærket. Lidt mere for skuldrene. Vi skal lige have armene helt op i skulderhøjde, så skal vi have lavet honnørøvelsen. Så vi har vores overarme, så det flugter med vores skulder. Så puste ud, løfter hovedet op, drejer hovedet over mod den ene arm på indånding, så løfter vi hele armen fra. Puste ud, ligesom vi skal gøre honnør. Tilbage til midten, sænk hovedet ned. Løft op på udånding, drej. Puste ud, tilbage på indånding og ned. Puste ud, drej hovedet, træk. Puste ud op. Vi skal lige have forspændingen i maven også. Bevægelsen går helt ned til lænden. Så lige træk navnet lidt op, så vi beskytter ryggen. Men ellers en rigtig god bevægelse igen. For vores skulderblade. For god bevægelse der. Pust ud. Indånding, drej. Pust ud, løft armen. Indånding tilbage. Sænk ned ud. Indånding. Pust ud, når I løfter armen. Pust ud ned. En gang mere til værelsen. Godt. Kom op på hænder og knæ, så skal vi også væk fra den her udgangsstilling. Og have løsnet lidt i ryggen. Når I står her, pas på, at I lige ikke alt for hårde ved jeres håndled. Læg vægten lidt frem på hænderne også. Løsne lidt i albuerne, så det bløde i albuerne peger ind mod midten, stregen i albuledet der. Få jeres lårben lige under jeres hofteled. Hoftebreddes afstand her. Baghovedet godt op mod loftet, så I kigger lidt frem. Vi laver katten skyder ryg. Træk vejret ind. Knib sammen i bækkenbund. Pust ud. Træk. Brug mavemusklerne. Og så runder I. Virvel for virvel op igennem rygsøjlen her. Træk skulderbladene fra hinanden. Kig ind på navlen. Bliv der. Træk vejret ind. Træk virvelerne endnu mere fra hinanden. Så skubber I halebenet bagud. Holder forspændingen i maven, så I styrer lænden. Kommer op igennem rygsøjlen. Få skulderbladene ned og ind. Og kigger lidt skråt frem. Det gør vi en gang mere. Træk vejret ind. Spænd for bækkenbund med at puste ud. Træk bækkenet ind under jer. Rundt hele vejen op. Virvel for virvel. Skulderbladene godt fra hinanden. Kig ind mod navlen. Træk vejret ind. Skub halebenet bagud igen. Hold forspændingen i maven. Kom ned i lændesvejen. Skulderbladene på plads ned og ind. Kig lidt godt frem. Vi tager den to gange, og vi starter bevægelsen op fra hovedet. Start med en indånding igen. Buk hovedet ind. Løft jeres brystkasser op. Skulderbladene fra hinanden. Spænd i mavemusklerne. Og træk bagdelen ind under jer. Bliv der på indånding. Løft hovedet op først. Få skulder væk, før skulderbladene ind. Og rul stille og roligt gennem rygsøjlen. Og start med at stride lidt med hele benet. Det gør vi en gang mere. Træk vejret ind. Buk hovedet lidt på udånding. Løft det op her. Brystbenet godt op. Skulderbladene fra hinanden. Spænd i maven. Og træk bagdelen ind her. Træk vejret ind, mærk, I trækker vivlerne endnu mere fra hinanden. Pust ud, løft hovedet op igen, få skuldrene væk, skulderbladene ned, ind mod ribben, hold forspænding i maven, så I kommer helt ned i lændesøjlen. Rigtig godt, udmærket. Vi skal lige have lidt mere fat i vores mavemuskler. Vi trækker lige tæerne ind under os her, spænder godt for i maven. Pust ud, løfter lige knæene lidt op, baghovedet godt op, og ned igen på indånding. Få godt fat på forsiden her, pust ud, løfter. Og ned på indånden. Godt. Lige to gange mere her. Pust ud, løft op. Og ned. Hvis den her øvelse er tilstrækkelig for jer, så er det det, I gør. Hvis I mærker, at I kan godt lige stå lidt højere og holde balancen, så får vi lige lidt mere omkring skulderbladene. Skulderbladene går imod hinanden på indånden. Pust ud, væk på udånden. Mod hinanden på indånden. Pust ud op. I bevæger ikke armene. I bevæger kun omkring jeres skulderblad. Jeres skulderbladene går ind. Og ind mod løft. Pust. Lige to gange mere. Og sidste gang. Åh, det er godt. Sæt knæene ind.
Stræk lige ud i jeres ankle. Skyd ryggen op alt det, I kan her på udånding. Og læg hænene tilbage, så vi lige får det gode stræk her i ryggen. Lad jeres hænder gå så langt frem, som de kan, og skub jer tilbage, så baglænen kommer helt ned mod hænene. Og når I ikke kan få hænderne længere ud, så placerer I bare jeres albuer i underlaget her. Se også foran stræk op omkring jeres skulder. Lige en dyb vejrtrækning. Træk vejret så langt ned, som I kan. Og rul stille og roligt op og sid. Det er fint. Prøv at komme om. Og sæt jer lidt, eller læg jer ned, rettere sagt, ned på ryggen her. Lige med hovedpuden lidt til en start igen. Vi løsner lige rygsøjlen først. I kan eventuelt tage noget mellem knæene. Bare lige for at holde afstanden mellem jeres hofteled. Pude kunne også bruges. Behøver ikke være en bold. Armen op mod loftet, skulder væk for øre. Vi løsner lige rygsøjlen lidt, presser ind i bolden. Overkroppen, hovedet går den ene vej, knæene går den anden vej. Pust ud. Lige væk på indånding, pust ud op udånding. Indånding, op udånding. Løsner lige hele rygsøjlen her. Og vi lige ligger lige, drevet lidt rovdrift på den. Så fra side til side her, væk på indånding, og op. Pust ud, når I skal op. Holder bare fødderne i underlaget. Sidste gang her. Og stopper I midten. Fint. Vi skal have lidt mere fat i vores mavemuskler. God støtte til hovedet. Vi skal ikke belaste den. Vi ligger med lændesvejet her. Vi spænder for i maven. Pust ud, løfter det ene ben op i en ret vinkel. Hofteled og knæled. Spænder for, bækkenbundmave. Pust ud. Tag det andet ben med. Vi skal ned og dykke tæerne. Vi puster ud. Sænker den ene fod ned. Løfter op på enderne. Pust ud. Tag det andet ben med. Løfter op enderne. Hold mavespænding. Pust ud. Op enderne. Husk, I holder de rette vinkler, så I får foden helt frem. Pust ud. Behøver ikke at sænke den helt ned, hvis I kan mærke, at maven løfter sig op, at I ikke kan holde stillingen. Slap af omkring nakke og skulder. Op på inderne. Ned på uderne. Op på inderne. Pust. Op. Bare vi vil lidt nu. Og stop. Træk knæen op mod jer selv. Pust ud knæen helt op til brystkassen. Tilbage mod loftet på inderne. Pust ud. Vi løsner lige lænden her. Nu har vi lige ligget med lænden løftet lidt fra i lændesvejen for lige at træne både på for- og bagsiden. Nu strækker vi lige lænden ud her. Pust ud. Og tilbage igen. Og pust ud. Ja, det er fint. Fødderne i underlaget her. Lidt mere for maven. Flytter lige hovedpuden her. Igen. I kan tage bolden mellem knæene. I kan tage hovedpuden mellem knæene. Flæt hænderne på bagsiden her. Løft lige albuerne lidt op mod loftet. I kan også vælge at pakke hovedet helt ind her, hvis I synes, det er hårdt for nakken. Men ellers lidt ud til siden. Vi laver den lange nakke først. Lige trækker baghovedet, så vi stabler nakkevirvlerne. Kigger ned mod knæen. Og så puster vi ud. Strækker det ene ben, løfter hovedet op. Stiller og roligt ned på enderne. Først lang nakke, så vi lige får sat placeret hovedet i en rigtig stilling i forlængelse af nakken. Lang nakke, pustet løfter. Hold græsset ind på bolden, så I lige får fat i jeres inderlår. Og hvis I ikke har et redskab mellem knæene, så presser I bare knæene lidt indad, så de ikke glider ud til siden, så I lige får lidt spænding på indersiden. Pust ud. Og det er godt. Næste gang I kommer op her på udånding, så kan I vælge at dreje overkroppen på indånding og strække armen på tværs på udånding. Tilbage på indånding, sænk hovedet, sænk benet på udånding. Langt nok, pust ud, løfter. Drej på indånding, pust ud, rotør. Tilbage til midten og sænk hovedet. Så pust ud, når I skal op, rotør på indånding og stræk langt over. Kom tilbage igen og ned.
lidt for de skråmager måske også. Godt at komme i gang med at lave noget igen. Tag lige en gang mere. Så vi vil have lige mange til siderne her. Og tilbage til midten igen. Rigtig fint. Godt. Udmærket. Tag lige bolden væk igen her. Vi skal have lidt mere på mavemusklerne her. Vi kan vælge at løfte begge ben op. Først det ene, så det andet. Tag hænderne her på ydersiden. Så kan I vælge at holde hovedet ned. Så pus det ud. Strækker både arme og ben væk. Cirkle arme ned langs ved siden af kroppen. Tilbage på indånding. Pust ud. Stræk godt væk. Tilbage på indånding. Ja. Pust ud. Det er det der billede med den høje hat, vi skal tage af. Pust ud. Hænderne skal lige op og løfte hatten af. Knæene går bare tilbage, så I har lodrette lårben. Pust ud. I kan også vælge at lave lang nakke og holde hovedet løftet. Belaster nakken lidt mere, men træner også mavemusklerne lidt mere. Pust ud. Fortsæt med den her. Hvis I ikke ser den her øvelse, den er bare for hård for mig. Så laver I stedet for sakseøvelsen, hvor I skifter vist. Pust ud. Lad benene sakse forbi hinanden. Hold mavespænding. Pust ud. Og pust ud. Lige præcis. Og pust ud. Så vi alle sammen belaster lidt. Vi tager lige fire mere her. Pust ud. Tilbage på en gang. Pust ud. Tilbage. Pust ud. Tilbage. Og lige den sidste. Pust ud. Og tilbage. Og sæt først det ene ben ned på indånding. Læg hovedet og det andet. Stræk lige benene ud. Kryds armene ned foran kroppen her. Pust ud. Løft lige armene op over hovedet. Pres knæene ned. Løft tæerne op og stræk. Jeg strækker. Åh, gør jeg lang. Jeg må i gave. Og vi trækker til et stræk her. Arme ned langs ved siden. Det gør vi bare lige én gang mere. Pres knæene ned. Skub hælen væk. Pust ud. Stræk. Jeg strækker. Strækker. Og arme ned langs ved siden af kroppen. Fint. Godt. Sæt lige fødderne i her. Vi skal igen lige have løsnet lidt i ryggen. Eventuelt tage hovedpuden af, hvis jeg synes, at jeg er ved at være træt i nakken. Armen ud til siden. Vi sætter fødderne lidt væk fra bækkenet. Holder fødder og knæ samlet. Har tommelfingrene op, skulder væk for øre. Så puster vi ud, så bevæger vi benene som en blok til den ene side. Hovedet til den anden. Der hvor I kigger, vender I tommelfingrene ned. Trækker vejret ind. Pust ud. En lang udånding. Stille og roligt. Hovedsat. Der hvor I kigger, vender I tommelfingeren ned, så I lige låser jeres skulderled, så trækker I lige navlen lidt ind. Holder ribben og bækken på linje, så vi får en rigtig god drejebevægelse i ryggen. Pust. Ja, det er godt. Og pust. Skulder godt væk før. Hold jeres ribben inde. Pust ud, når I drejer. Bare jeres eget tempo. Og I stopper i midten næste gang. Tag lige fødderne lidt ind mod bækkenet igen. Flytter hovedpuden, hvis I har en. Brug det en arm ned langs ved siden af kroppen. Vi skal lige have lidt mere fra bagsiden. Vores ballemuskler her. Så vi puster ud. Vi løfter bagdelen op i en bevægelse. Vi ruller ikke. Vi skal have fat i ballemusklerne. Så vi løfter op her i en bevægelse. I kan støtte med armene. Så dykker I bagdelen halvvejs ned på indånding. Pust ud helt op mod loftet. Halvvejs ned. Pust ud. Løfter op og ned her. Skubber knæene godt op, så I kommer helt op i lændesvej. Pust ud. Hvis det er nemt for jer her, så tag lige armene med. Så løfter armene op mod loftet her. Pust ud. Vi løfter armene op, når I sænker bækkenet ned, så vi arbejder modsat. Tag lige lidt af støtten væk. Lav lidt koordinering her. Helt op med bækkenet. Helt op. Helt op. Ja, det er godt. Helt op. Helt op. I kan også vælge at holde armene løftet, så I lægger det ene ben over det andet. Og så dypper vi kun ned, bækkenet ned med det ene ben. Så vi får rigtig godt fat på den ene sides balle, baglovsmuskel. Og selvfølgelig kan I også gøre det på den anden side. Lige fange de ballemuskler godt. Bare lige to gange mere. Og sænk bækkenet ned igen. Og tag knæet ned.
Vi løsner lige ryggen en gang mere. Træk knæene op mod jer selv. Lad dem gå ud til siden og lad dem mødes i midten. Så vi laver sådan en grå cirkel bevægelse her. Pust ud knæene op, ud til siden og samle på indånding. Løsner lige lænd og bækken. Pust ud tilbage. Fint. Tag lige hovedpuden ind. Vi skal lige have strækket lidt ud. Stræk det ene ben ud. Og drej ud af i hofteleddet. Tag ved under det modsatte knæ. Og træk knæet så langt op mod loftet som muligt. Eller langt op mod brystkassen som muligt selvfølgelig. Hold knæet helt herop. Og så fører benet videre opad. Vi flytter ikke på knæet. Nu skal vi meget gerne mærke et stræk på bagsiden af låret her. Vi kan lige lave lidt venepumpe ned. Omkring ankelledet, vores underben her, så lige bøj og stræk lidt i ankelledet. Det strakte ben ligger så tungt ned mod underlaget som muligt, så I lige får strækt ud der hen over lysken, hoftebøjeren. Og så har vi fat på bagsiden her, vores hasemuskler, baglårsmuskler i højre side. Jeg kan også lige lave en cirkelbevægelse her af ankelledet. Det kan også lige knage og brage lidt, det gør ikke noget. Tegn på, at vi lige bevæger noget, der måske ikke er bevæget lige for nylig. Og den anden vej rundt. Stille og roligt. Åh, det er godt. Og så bytter vi lige. Trækker det modsatte ben op mod brystkassen. Knæet så langt op som muligt. Det andet ben er strakt. Og drejer ud af. Tager knæ væk fra kroppen. Hold knæ helt op mod brystkassen. Pust ud for benet videre opad her. Mærk strækket bagpå her. Og vi pumper op og ned. Jeg lover, jeg føler vist også en vittighed, eller jeg i hvert fald synes, vi skal have en vittighed. Jeg har jo det princip, vi skal helst grine, hver gang vi træner. Jeg håber, I kender Chris, som jo er lidt arbejdsby, og som ringer til sin chef tit. Og det har han faktisk også lige gjort for nylig her. Sidste uge, der ringede han til chefen og sagde, chef, det er Chris. Chef, jeg kommer på arbejde. Ej, sagde chefen, det gør du jo ikke, Chris, i de her coronatider. Det ved du godt, du skal blive derhjemme. Jamen, chef, min kone er herhjemme. Jeg kommer, chef. Nej, siger chef, det gør du ikke. Der er ikke noget at gøre, Chris. Det er coronatider, vi har lukket. Du ved godt, du skal arbejde hjemmefra. Jamen, chef, jeg kan ikke holde ud. Mine børn er også hjemme. Jeg kommer nu, chef. Jamen, hvis du kommer på arbejde, Chris, så er du fyret. Okay, chef, jeg arbejder hjemmefra. Bare lige en lille coronavits. Vi cirkler lige rundt her også. Og der mangler altså virkelig jer til at grine lidt. Jeg ved heller ikke, om det var god nok at grine af, men vi skal jo helst grine lidt. Ellers er der foråret at nyde. Der er anemoner i skoven, og der er i hvert fald rundt omkring byen magnolia træer, der er ved at springe ud, tulipaner osv. Så ud og nyd det gode vejr. Sæt fødderne i underlaget her. Så har vi lige fået løsnet lidt igen. Godt. Vi skal op og sidde lige til sidst på mavemusklerne. Det kan godt ske, at det bliver lidt hårdt for nogen. Lad være med at lave for mange, så lige være opmærksom. Vi har fat i nederste del af ryggen. Armene frem her foran, vi sidder bag ved sædeknuden, så har I sådan lidt træt ryg efter havearbejde, så måske ikke lige nu, I skal gøre det. Skuldrene ned her, vi ruller stille og roligt tilbage her på indånding, og runder tilbage, kommer op på udånding. Og igen, rul tilbage her, seks skuldre. Pust ud op, kig ned i knæene her. Rul stille og roligt tilbage på indånding, seng. Og kom op på udånding. Og igen. Få rigtig godt fat i de inderste mavemuskler. Så tager vi lige armene med. Kom tilbage med den ene arm her. Pust ud op. Og den anden. Hold fødderne i underlag. Styrken ligger i maven. Rul stille og roligt tilbage. Og kom op. En gang mere. Ligesom vi skal hen og feje gulvet. Godt. Kig lige ned i knæene igen her. Bare læn jer forover. Lige tag en god dyb indånding her. Pust ud. Mærk, I får arbejdet rigtig godt i den øverste del her af brystkassen. Så skal vi lige op og finde balancen her. Og rulle som et bånd. Vi ruller lidt tilbage på indånden. Op på udånding. Den kan også godt være lidt svær og lidt udfordrende, hvis man lige har irriteret ryg i dag, eller ryggen generelt er svag, så springer lige den her over. Ellers skal I op og finde.
Så skal vi lige op og lave lidt figur. Kom op, stræk af hjerne, og det ene ben. Indånd. Pust. Åh, det er godt. Hvis du ikke får nakken ned, vi ruller på ryggen. Så kan vi rotere over. Stræk det ene ben, roter modsat. Pust ud. Pust ud, det er godt. Pust ud. Pust ud. Og brems lidt op. Hold stilling her. Kan I strække benet ud, så gør I det. Lige sid lige så stille her. Træk vejret ind. Åh, så bøjer jeg stille og roligt, sætter benet igen her. Fint. Godt. Udmærket. I skal lige op på maven. Sæt lige hænderne her i højde med jeres skulder. Og så lad fødderne være bredere end bækkenet. Tæerne ud af. Vi skal lige bøje bagover. Træk vejret ind her. Skulder væk for øret. Pust ud. Kom op på underarmene. Hæng lidt ned. Skulderbladene godt ud til siden. Træk vejret ind. Pust ud. Stræk jer op i armene her. Skal vi lige have smurt nakken? Vi siger nej ved at bevæge hovedet fra side til side. Stille og roligt her. Lige træk navlen lidt op, så I støtter ryggen. Stop i midten. Indånding ned på underarmene. Træk hårtoppen væk. Hårtoppen væk. Og læg pæmmen i. Ryst skuldrene. Skulder væk for jer. Svend for. Pust ud. Kom op på underarmen. Træk derind. Stræk jer videre op her. Igen hovedet lidt fra side til side. Hagen lidt ned, så I lige får fat i muskulaturen på forsiden. Smør nakken rigtig godt. Stop i midten. Kom ned på underarmene her. Og hele vejen. To gange mere. Indånding. Pust ud op. Hold hagen lidt ind. Kig op mod loftet. Kig ned mod navn. Kig op mod loftet. Ned mod navn. Og ned på indånding. Og hele vejen ned. Og ryst skulderen. Sidste gang. Skulder væk, før jeg spænder for. Løfter. Og strækker. Kig op mod loftet. Kig ned mod navn. Og ned på underarmene. Og hele vejen ned. Ja. Kom lige op på hænder og knæ. Tag højre hånd om på lænden her. Og så lægger I bækkenet over mod den venstre hæl. Vi roterer hele overkroppen over mod højre side her. Skubber venstre side ud. Lægger hovedet ned her. Prøv nu, om I kan fylde lungen, venstre lunge med luft. Her fornemmelsen af, lungen er en stor ballon, der skal fyldes op. Så stræk jeg godt ud til siden der. Pust ud. Åh, det er godt. Kom stille og roligt tilbage til midten igen. Gør vi det modsat. Venstre hånd op på lænden her. Og læg bækkenet over mod højre side. Og tag hele overkroppen over mod venstre side. Så er der højre lunge, der er ballonen, og skal fyldes ud. Og I skubber hele kroppen over mod højre side. Og mærk ligesom kan bruge jeres vejrtrækning til at løsne jeres ribben. Sidste gang. Og kom bare ind i midten. Og kom op og sidde her. Det var lidt hjemmetræning fra min stue herhjemme. Jeg glæder mig så meget til at se jer igen. Det bliver mere naturligt. Men vi bliver nødt til at holde os i gang. Så ned og ligge, prøv at bruge videoen, I må spole i den frem og tilbage, og lad være med at gøre noget, der gør ondt. Lad være med at gøre noget, I føler ligger over jeres evner. Men ellers så er det ud i naturen, ud at gå, ud at cykle. Jeg glæder mig sådan, til vi ses igen. Så tak for nu.